Ja. Du von hier oben. Ja. Den her. Der er en meget dyb grøft her. Ja. Kan vi komme ind på cykelstien? Ja. Ja. Så vi bare lægge den og pakke den sammen på cykelstien med tørn. Ja. Dernede er jeg til at cykle. Jeg er helt sikker på din cykelstien. Hvilken vej vil du lægge? Den her. Just trying to get out, find some a bit more hospital over. Thank you. Number? We'd actually put it just on the